Yes, lad os fortsætte. Det er jo sådan nogle dronepropeller. Jeg ved ikke, hvor mange tommer det er, der står på dem. Det er 5 gange 4,5 eller 6. 6 gange 4 er det faktisk nogle gode propeller, det her. Så har jeg købt alle mulige propeller og sådan noget, og testet og sådan noget. Der er også nogle, der er flade, de her bullhead, de er jo så ikke så gode, for de løfter ikke så meget, så der er så meget forskel på propeller, de ligger deroppe, ikke? Eller her, eller det kan også ligge med i den anden app. Så er det ikke min, men du ikke får kigge på alt det der, så er jo godt, det er ikke noget, jeg har droppet. Problemet, jeg kan ikke rigtig stå dårligt. Jeg har problemer med min arm. Så det er bare pakket ned for nu. Der er smag, man kan ikke se noget. Nej, det er de her propeller, der hedder King. Det er faktisk nogle gode propeller, de her. De ligger her i. Det er så dem, der er 6 tommer, der står på æsken. Og også 640. Det betyder, at de er 6, 6, 40, 6 gange 4 eller andet. Og for eksempel, der står... Så det er nogle rigtig gode, så 65, tror jeg. Det er så 65, 35, det er så 6,5 tomme. 6,5 tomme, så de er lidt længere. Så lidt længere end de her. Det er sådan nogle gode propeller. Og jeg har jo testet dem, altså der er jo forskel på, hvor lang tid de kan flyve. Med sådan nogle propeller her. Så, men jeg kan ikke gøre det med kameraet i hånden her, fordi jeg står og er træt og så. Jeg er også tørst igen. Hele tiden en masse ting, der er i vejen. Så er der en pose med propeller her. Som jeg gør muligt forskellige typer propeller, men det er sådan nogle billige. Man kan få nogle, der er dyre, sådan nogle carbon fiber. Det er så plastik propeller. Man kan få nogle, der er dyre, lavet carbon fiber. Det er den der, som jeg fik ødelagt, tror jeg. Der er strips og plastik ting og sær, dem så det du der. Ting og sær, gamle oplader og ting og sær, man, det er sådan billige oplader, man har fået med, da man købte sådan en 60-celles oplader. Man har fået med, da man købte broen der. En anden form for adapter. Ting og sager, men den har jeg smidt ud, den der. Fordi jeg tror, jeg er kortslut, men jeg vil ikke putte det på plads nu, for jeg tror ikke, jeg kan ikke få den op. Jeg kan ikke løfte den op, sådan et strunsko, og sådan det står helt mærkeligt nu. Det ligger op rigtigt. Så må den ligge herop. Jeg vil ikke løfte op nu, for så vælter den også bare på gulvet nu. Jeg gider ikke at vælte noget, for jeg kan ikke, jeg har en skade på min skulder. Så, men altså, der er ikke så mange. Jeg skal købe nogle ordentlige ting. Men det er fordi, så kom jeg jo ind i alt det der gæld. Det er i foråret 2016, begyndte jeg med alle de der kviklån og ting og sager. Som jeg har gået og betalt 6-7.000 kroner på måneden i 8 år. Jeg har brugt jo en halv million. Jeg har brugt en halv million kroner nu til afdrag. Så derfor så i foråret for 2016, så i stedet for at jeg købte nogle sjove ting, motor og propeller og sådan noget. Så gik det til kviklån. Og lån og kasker, det er ikke kommet ud af det endnu. Jeg skal bruge hele 2024 også. På at komme ud af, at der kommer til at gå et år mere. Et år mere. Så jeg kan næsten ikke, kan ikke komme ud af den gæld der på den måde. Nej, jeg har prøvet mange år at komme ud af den gæld. Men det er klart, når jeg betaler afdrag til min kassekreditter, og når jeg bruger pengene igen, jo, så kan jeg jo så blive ved sådan til evig tid. Det var det, jeg gjorde i 3 år. Jo. Jeg har betalt afdragende til de der. Altså, man kan ikke se noget nu, fordi det er helt, min lejlighed helt sort. Man kan ikke se noget, der er mørkt.
Nej, det er de der kredit, når jeg nu betaler dagdragen, og jeg bruger pengene, og så betaler jeg så renter og gebyr, og så tømmer pengene igen. Jamen, så kan jeg jo blive ved til resten af livet sådan, jo. Fordi så gælden stiger og stiger hele tiden, jo. Men altså, nu har jeg jo så ikke brugt penge på den der kaskredit nummer 1, har jeg ikke brugt et halvt år og en måned og sådan. Men det er ikke det, jeg videoen heller ikke om det her. Det er så meget næsten umuligt for mig at komme ud af den her gæld. Fordi jeg hele tiden, jeg mangler penge hele tiden jo. Til mad og regning og så. Så det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne igen. Jeg vil gerne bruge mange tusind på det her. 30-40.000, jeg står med godt på penge, når jeg er på det her igen. Som jeg kan ikke gøre nu, og heller ikke næste år, men altså lidt kan jeg godt. Jeg mangler en oplader og batteri og sådan noget. Så jeg skal også have købt sådan en EPB, det er det jeg snakker om. De her. Man kan få sådan nogle billige EPB-briller, der ligner sådan en kasse, men de er altså ikke særlig gode, så sidder sådan en skærm, men det er bedre end ingenting. Der sidder sådan en skærm ind i. Jeg har sådan en et eller andet sted, tror jeg. Det koster 700 kroner, jeg har sådan en. Lad os lukke den ned. Se, men det er bedre at købe. Den koster $230, ikke? Det er så under 2.000, det er bedre at købe, men man kan også... Man skal jo læse om, hvad det er for noget. Det er sådan en fat sak. Jeg tror, det er også sådan en med en skærm i, så der kan man have ens briller. Så jeg skal have tid til at sidde og glo på det. Det tager mange timer at sidde og glo. Man skal ikke bare købe et eller andet. Så det er de der Fatshark Dominator. Så er der sådan et Fatshark Dominator Ultimate Bundle. Så er der Fatshark Dominator HDO. Det er nok deres nye topmodel. Men der har man nok det den der bundle her. Man skal også have antenne og ting og sager og sådan ting. Så man skal have de her ting alligevel. Man skal have sådan antenne og batterier og ting og sager. Det er en antenne. Sådan en der, cirka 4.000. Står der receiver modul. Ikke inkluderet, der er det vist der. Det er en antenne. Men det er det, altså man skal have fat i nogen, der har lidt forstand på det. Så der er sådan et receiver modul. Det er så ikke masken også, det koster 1.000 kroner også. Der er sådan et modtager modul. Den der også der er med den der bundle her. Rapid Fire, den er med der.
Det modul er med i dag. Jeg er i hvert fald vist ikke sikkert, at der er der, men så skal man så læse, om det er med. Der står Rapid Fire der. Det er ikke sikkert, det er... Det er den. Nej, så skal man læse, hvad der følger med. Justeret der. Ja, det er brillerne og batteri. Så det ved jeg ikke, hvad der følger med der. Det er så drone rammer. Seks. Det er de store der, men det går ind på, hvad det går slet ikke sikkert, de der motor passer på der. 7 tommer der, man kan købe sådan nogle for sjovs skyld. Se, det koster $400, den der. 9. Så, men altså de der monstermotorer med de der kæmpe propeller, det der nok er alt for lille. De er alt for lille der. Det koster så 5.000 kroner sådan ramme. Den er 7. Den er 10. Den er større, den der. Spørgsmål, hvad store motor, der passer på den der. Så må der altså bygge nogle heftige, putter sådan nogle monstermotor på. Så man altså så lang tid, man skal sidde og læse her, og så er der så... Anmeldelse, man skal glo, tager langt, tager flere timer og sidde og glo på det der. Så det var dog en irriterende intro. Jeg vil bare gerne se den der ramme. Ja, det er en, der flyver rundt, så man ser ikke... der er så alle mulige underlige, for den viser ikke noget som helst. Så man skal prøve at kigge på den motor der. Hvad er det for en? Så der er ikke sådan en specielt stor motor. Hvis det er sådan en lille motor, man putter på. Altså der er ikke en lille, den lille, er ikke en lille forhold til de andre der. Men det er ikke sådan en motor, der vejer 350 gram. Jeg ved ikke, hvordan motor vejer. Her vejer sikkert ikke særlig meget. Det var 33 gram motoren her. Så den anden motor, vi kigger på, var 10 gange mere. Nå, så base mount 16 gange 16 mm. M3 skruer. Så det kan man læse på den der drone ramme her. Det er de der, altså det der, der skal være plads til at montere motoren, det giver jo så, man kan ikke putte en større motor på den her ramme her.
Det er det, man skal sidde og rode de der huller, skruer skal passe til motorerne. Så det er så 7 tommer der. Du kan også se, hvor stor den er. Ikke sådan super stor. Den er selvfølgelig lidt stor, men ikke sådan monster stor. Så skal den meget, meget større. Det skal være 3 gange stor. Meget større. Det er så 10 tommer der. Så med den nogle rammer, jeg